Velkommen, Elias Elliot. Tak. Vi skal snakke om en meget usædvanlig film, kan jeg vist godt sige, nemlig The Room. Det er en amerikansk film fra 2003, og det er blevet en kultfilm, og jeg kan vist godt springe ud i at sige, at det er, fordi den er så dårlig. Ja. I næste uge bliver den vist på Roskilde Festival for 800 tilskuere, og det er jo dig, der har fået filmen til Danmark. Ja. Hvor dårlig er den her film? Den er rigtig dårlig. Og det er over hele linjen. Det er manuskriptet, det er skuespillet, som er det mest åbenlyse, det er replikkerne, det er altså selve produktionen, kulisserne, alt i den, sidder man bare og tænker, hvad pokker foregår der her. Men samtidig gør det også til en enorm underholdende oplevelse. Ja. Den har kørt filmen her i USA i 8 år, lige siden premieren, som kultfilm. Og herhjemme er filmen blevet vist siden januar, en gang om måneden, i husets biograf til udsolgte visninger. Hvorfor er den interessant? Fordi der er jo dårlige film, sådan flere af dem i verden. Det er der er mange af dem, men den her, den excellerer simpelthen i, og for det første, som jeg nævnte før, den er gennemført dårligt over hele linjen, og det har jo aldrig været tilsigtet fra starten af. Og det, at den er så forfærdeligt sat sammen, det gør, at den utilsigtet går ind og bryder med alle de filmnormer, vi ligesom kender. Vi er jo vant til at se film, og et eller andet sted underbevidst har vi en idé om, jamen, hvordan er en film sat sammen, hvordan er den bygget op, og sådan nogle ting. Og den her film prøver at gøre det samme, men den fejler bare på alle punkter. Så som publikum, som sidder man bare flere gange og tænker, hvad pokker foregår? Hvor er det underligt, hvor er det mærkeligt? Så det er ligesom en fastekur, eller at bestige et bjerg, altså man kommer ned, så man kommer igennem som et andet menneske, fordi det hele er blevet vendt op og ned på en. Fuldstændig. Og det er også det, der gør, at folk kommer tilbage til den, fordi det er en exceptionel filmoplevelse. Igen, uden at det var meningen. Og den er jo underholdende på en helt speciel måde, som man ikke har set før. Og det var jo meningen, at det skulle være en seriøs film, sådan et hverdagsdrama om Johnny, som er blevet forlovet med Lisa, og så indleder Lisa så et forhold til Johnnys gode ven, Mark. Så sådan et trekantsdrama med noget kød og blod, som kan sige de fleste mennesker noget. Lad os se et klip fra filmen. Hvor kommer vi ind i filmen? Jamen, vi kommer ind i et punkt i filmen, hvor at Johnny, hovedrollens forlovede Lisa, pludselig ud af den blå luft er begyndt at anklage ham for at have slået hende. Og det giver ikke nogen mening, fordi op til da, så er alt fryd og gammel, hun elsker ham, og de har sex og alle mulige gode ting. Men lige pludselig, bang! Og det er så det, han kommer op og reagerer på nu på taget og møder sin ven Mark. Og bliver meget forbløffet over. Meget forbløffet, og læg mærke til replikleveringen og skuespillet her i scenen, det er helt exceptionelt. Lad os prøve at se. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. Oh, hey, Johnny, what's up? I have a problem with Lisa. She said that I hit her. What? Well, did you? No, it's not true. Don't even ask. What's new with you? Well, I'm just sitting up here thinking, you know. I got a question for you. Yeah. You think girls like to cheat like guys do? What makes you say that? I don't know. I don't know. I'm just thinking. I don't have to worry about that because Lisa's loyal to me. Yeah, man, you never know. People are very strange these days. I used to know a girl. She had a dozen guys. One of them found out about it, beat her up so bad she ended up in a hospital on Guerrero Street. What a story, Mark. Yeah, you can say that again. I'm so happy I have you as my best friend, and I love Lisa so much. Yeah, man. Yeah, you are very lucky. Well, maybe you should have a girl, Mark. Yeah. Yeah, maybe you're right. Maybe I have one already. I don't know yet. Så der er drama på taget. Der er drama, og det, der skal siges, er, at Mark på det her tidspunkt har jo en affære med Johnnys forlovede Lisa, så der er virkelig noget på spil i den her scene. Ja, det kan man og godt. det kan man virkelig se i spillet. Der er virkelig meget underspil i det her. Den er jo fra 2003 og ikke ret gammel, og det er jo heller ikke en genre som science fiction eller horror, som ellers gør sig i kultfilm. Prøv at forklare, hvordan filmen The Room blev til en kultfilm. Jamen, den er fra 2003. Og som du nævnte før, så blev den lavet som et seriøst trekantsdrama og blev markedsført som en film med samme passion som Tennessee Williams, altså en meget højtagtet amerikansk forfatter, har blandt andet skrevet Kat på et varmt bliktag. Og så fik den premiere i Los Angeles i 2003, hvor at Tommy Wiseau, der har instrueret den og skrevet den og produceret den og også spiller Johnny, han havde arrangeret den her kæmpe premiere, og den kørte sig i 2 uger i biografen, og folk kom ind og så den. I øvrigt ikke særlig mange, men dem, der kom ind og så den. Der skete sådan 2 ting. Det ene var, at den ene del af publikummet sådan sad målløse, og så gik de simpelthen efter de første 20-30 minutter. Og den anden gruppe sad også målløse, men endte som at give sig hen til filmen og var helt færdige. Og de gik så bagefter ud og sagde til biografen, om de ikke ville sætte den op som midnatsforestilling. Fordi filmen blev taget af plakaten efter 2 uger. Ikke? Der var det nok. Og så tænkte biografen, jamen fint nok, det prøver vi, og det gjorde de så.
Og så kørte den så den sidste fredag hver måned som midnatsforestilling, og begyndte bare at vokse og fik større og større publikum. Og har gjort det i 8 år. Og har gjort det i 8 år nu til udsolgte visninger. I Los Angeles vises den i en biograf på 5 skærme, tror jeg det er, den sidste fredag måned, der er udsolgt. Og det er også rykket til New York, der kørte den på 4 år på 3 skærme, hvor det også totalt udsolgt. Og siden januar har den kørt herhjemme i Husets Teater. Hvordan tager folk imod den herhjemme? Jamen, folk har været, det har været ret overvældende, fordi at da jeg fik den til Danmark i januar, der håbede jeg på, at den ville generere noget hype, og håbede på, at folk ville komme ind og se den og opleve den sammen med et publikum, som den skal ses. Men den eksplosion, der nærmest kom i starten, havde jeg ikke set komme i min vildeste fantasi. Altså folk var væltet ind til den, og var, altså vi fik takkemails, da vi satte den op fra folk. Sådan, tak, endelig kommer den. Og så folk bare kommet til udsolgte visninger, og folk kommer igen, og folk tager kæmpe flokke med af folk til de kommende visninger. Og bruger det som sådan en før at gå i byen. Lige præcis. Ting. Folk sidder jo simpelthen i biografen og drikker øl, og altså, jeg har også set nogen, der sidder og tømt sådan 4 flasker vodka nærmest på bagerste række. Jeg tror de har det sjovt. De har det vildt morsomt, og griner og skriger og råber med og kaster plastikskeer mod skærmen, som er en af de mange ritualer, der knyttes til filmen. Fordi når man sådan lige kommer over det der... Der var en af mine kolleger, der sagde, at det er sådan, ligesom et bilulykke, det er pinligt at kigge på det, men når man kommer over det, så må man jo overgive sig. Så giver man sig bare hen til filmen, ikke? Og jeg tror også, det er det, der gør, at folk de er så vilde med filmen, fordi at man sidder sådan nærmest i chok i et stykke tid og tænker, hvad sker der? Og så når man endelig giver sig hen, så er filmen sådan halvvejs igennem. Så derfor vender man også tilbage for at få hele oplevelsen. Du fortalte om et ældre ægtepar, der var inde og se den. Jamen det er rigtigt. Det var der, hvor det virkelig gik op for mig, hvad filmen egentlig gør og hvad den kan. Fordi at vi viste den, som sagt, i Husets Biograf. Og så til en af de her scenevisninger, der var jeg så havde listet mig ind bagerst i salen og stod og kiggede lidt på publikum. Og så bag i salen, der sidder det her ældre ægtepar, en mand og en kvinde. Og som jeg nævnte før, en af ritualerne med den her film, det er, at man kaster plastikskeer mod skærmen på nogle bestemte steder. Og han sad også med plastikskeer, og det var tydeligt, at han ikke vidste, hvornår han skulle kaste, men han sad bare med det største grin og kastede plastikskeer mod skærmen, og havde bare overgivet sig til det her. Og konen sad sådan og kiggede på ham og kiggede op på filmen, og også bare grinede og kastede. Og det var så tydeligt, at han bare havde overgivet sig til det her og sluppet alle hæmninger og gjort alt det, man normalt ikke gør, når man ender at se en film. Og de elskede det. Og der så det, så tænkte jeg, jamen det her, det er jo en kæmpe social oplevelse samtidig, fordi at der pludselig bliver skabt et eller andet rum i de her små 2 timer filmen varer, hvor man bare kan give slip og give sig hen og gøre alt det, man normalt ikke gør under en film. Man må sidde og råbe, man må skrige, man må kaste med ting og sådan nogle ting. Og man kan heller ikke lade være. Og man kan heller ikke lade være, nej. Vi skal se andet klip. Hvor er vi henne her? Der er vi lidt senere henne i filmen, hvor at Johnny konfronterer Lisa med, at hun påstår, at han har slået hende, som jo ikke passer. Ja. Og der kommer så de berømte... Og der er, ja, det er rigtigt, der er simpelthen en scene, som nærmest er blevet varemærket på den her film. Og det giver måske lidt sig selv, når man ser klippet. Let's see, you're tearing me apart. I never hit you. You shouldn't have any secrets from me. I'm your future husband. You sure about that? Maybe I'll change my mind. Don't talk like that. What do you mean? What do you think? Women change their minds all the time. You must be kidding, aren't you? Look, I don't want to talk about it. I'm gonna go upstairs and wash up and go to bed. How dare you talk to me like that? You should tell me everything. I can't talk right now. Why, Lisa? Why, Lisa? Please talk to me, please! You're part of my life. You are everything. I could not go on without you, Lisa. You're scaring me. You are lying. I never hit you. You are tearing me apart, Lisa! Why are you so hysterical? Do you understand life? Do you? Don't worry about it. Everything will be all right. You drive me crazy. Good night, Johnny. Don't worry about it. I still love you. Good night, Lisa. Og her så vi jo så Tommy Wiseau i fuld flor. Og det er jo ham, der både har skrevet og instrueret og produceret film, og altså spiller den blændende hovedrolle her. Ja. Hvad er han for en mand? Han er nærmest blevet sådan lidt en mytisk figur, og helt klart også en af grundene til, at filmen er blevet så stor en kultsucces. Fordi folk de tilbeder lige så meget filmen, som de nærmest tilbeder ham. Og han påstår, at han er amerikaner, hvilket han tydeligvis ikke er.
Hans accent er i hvert fald ikke sådan. Hans accent er ikke, og hans udseende minder mere om sådan en østeuropæisk noget. Det er som 100-årig Michael Jackson. Ja, der er også nogen, der har sagt, at han ligner en blanding mellem Dracula og en tidligere Arnold Schwarzenegger. Men det er også et meget godt bud. Altså, han skabte jo den her film selv, og den har kostet $6 millioner at lave. Og dem har han selv skaffet, og han er ikke rigtig ind på, hvor han har skaffet pengene fra. Han glider altid af på det spørgsmål. Det nærmeste, han er kommet, det er, at han har importeret nogle læderjakker, som han har solgt. Og så har han altså skabt den her film dybt seriøst, og han mener, han har virkelig noget på hjertet med den her film. Og lavede den så der tilbage i 2003, men han er jo virkelig en ekscentrisk person. Så han fyrede også filmholdet 4 gange under optagelsen, fordi de ikke forstod hans vision. Han fyrede nogle af skuespillerne. Altså, der er en af skuespillerne, der er med i halvdelen af filmen, og så lige pludselig i slutningen kommer der en helt anden ind, som tydeligvis kender alle karaktererne og begynder at snakke, som om han har været med i hele filmen. Og det er den her skuespiller, der var med først, som blev fyret, og så tænkte han, vi gider ikke optage scenerne. Vi tager bare en anden ind, det er ikke nogen lægge mærke til, og giver ham et nyt navn. Og så gjorde han det. Og, altså, så han er jo virkelig skyld i, at den her film er blevet til det værk, den er blevet til. På tirsdag viser du filmen her på Roskilde Festival. Ja. Hvad forventer du? Jeg forventer en kæmpe fest. Allerede nu er der folk, der er helt op at køre over, at den kommer derned. Og altså, når vi viser en husesbiograf, så er det jo en lille fest der. Men filmen ses rigtig godt, hvis man har fået et par øl indenbords, og det har folk jo helt sikkert fået ned på Roskilde. Så jeg forventer en aften, hvor 800 mennesker tager filmen fuldstændig til sig og giver sig hen og kaster med plastikskærer og råber og skriger og har en fantastisk aften. Held og lykke med dig. Det er altså tak. På Roskilde Festival på tirsdag eller i Husets Biograf igen. Fra første fredag i august kører den der. Første fredag i august. Ja. Tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte.